Jo alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag der skal vi lave en slags video, som jeg ikke har lavet i noget tid, men jeg har gjort det før, hvor at vi skal åbne 20 player picks, efix player picks, og grunden til at jeg kalder det efix, det er faktisk fordi jeg synes det lyder ret fedt, så det bliver vi ved med at kalde det. Og så har jeg tre garanterede team of the season efix pakker, og ud af de 23 spillere, så skal vi selvfølgelig lave et hold, hvor vi skal spille to eller tre VL-kvalkamp. Så det håber jeg selvfølgelig, I kan lide. Det kunne I før i tiden, så det kan være, at I også kan det nu. Hvis I kan det, smid gerne en like, så kan det være, at jeg laver mere af det i fremtiden. Men ellers så lad os komme i gang med at åbne nogle player picks. Og venner, vi starter altså bare med de her 20 player picks. Jeg har en notesblok op på min anden skærm, så jeg kan skrive ned, hvem vi får, fordi ellers så glemmer jeg det. Som regel, jeg kunne også bare gå ind i Reason. Det finder vi ud af. Vi skal i hvert fald bare stille og roligt i gang. Lad os se, hvad vi kan få i det første. Kan vi få én tots? Okay. Sådan en lille hyperlink her, det kunne være fedt, hvis vi kunne vælge dem begge to, men det kan jeg jo ikke rigtigt, så jeg tager jo Yasabal. Jeg kommer nok egentlig bare til at tage den højst rated for det meste, også på grund af, at det er min Road to Glory account. Nummer to får vi André Silva, ham gider jeg faktisk ikke at tage, så vi tager Coutinho, 5-star skills på midtbanen, ja. Det bliver svært at få kemi, som altid, men vi håber selvfølgelig på det bedste. Fabian eller Zinchenko. Zinchenko han linker til... Jeg tror, jeg tager Zinchenko. Jeg bliver nødt til også lige at tænke lidt på kemi. Så Coutinho, Zinchenko linket der. Det synes jeg, det kan et eller andet. Hvad får vi her? Christian Eriksen eller Saka? Vi tager Saka. Han ligner den bedste spiller her. Og nummer 5, der får vi... Altså, jeg kunne godt gå med Dias, men jeg tager selvfølgelig Goretzka, når vi får en 87 rated. Det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg ved selvfølgelig ikke, om vi ser så mange tots i den her video, men jeg ved, at vi får 3 til at slutte med, så hvis vi bare kan få en i de her picks, så ville det være ret sindssygt. Her, der får vi... Calvert-Lewin. Vi tager Calvert-Lewin, fordi, ja... Vi går efter lidt Premier League, ser det ud til, og det bliver godt nok sådan en finans-Premier League-hold, men at få Ricardo Pereira på højre bakken, det kan et eller andet. Vi ender nok med ikke engang at kunne få Goretzka ind i startstillingen, men mindre vi også får Müller eller sådan noget. Vi har en venstreback, men Süle, hans basekort, det er for dårligt, er det ikke? Jeg tager Süle. Så det er jo et grønt link til Goretzka, så hvis vi kan få en back fra Bayern, så vil det være fedt. Tak, Realish her, 84 rated. Jeg er ikke sikker på, hvor mange vi har tilbage, hvor mange vi har taget. Jeg holder ikke sådan lige styr på det. Her der får vi Bernardo Silva, okay. Endnu en god, højt rated Premier League-spiller. Rafinha også. Okay, så vi har både Rafinha og Saka til kanterne. En af dem på lav kemi, det går nok. Og Aubameyang, 89 pace. Kom nu. Det tager vi. Han kommer heller ikke sådan i startopstillingen, tror jeg. Det bliver nok svært. Yes, vi får en keeper. Men de bliver selvfølgelig manden på holdkortet. Vi skal også have en CB eventuelt. Hvad har vi af forsvarsspillere fra den her liga? Costa Cunha, han er faktisk en fin spiller fra bænken til at kunne komme ind og spille sådan alle positioner. Næste mand, kan vi snart se en tots eller hvad? De Rea. Tager De Rea. Så har vi to målmænd. De Rea er dog fra Spanien, så hvis vi fik nogle spanske CV, så kunne det også være fint. Ferran Torres eller Areola. Tænker vi går med Ferran. Og hvad så her? Sané. Det er endnu en Bayern-spiller. Endnu et hyperlink til Süle og... jeg bliver nødt til at tage Sergio Busquets her. Han er walkout. Jeg skal også tænke på accounten, ikke? Så det bliver vi lidt nødt til. Koeman, endnu en Bayern-spiller. Hold nu op. Det her det er Bayern player picks, kan man sige. Skal vi have en touch, så skal det altså være nu. Og det får vi ikke. Så hvad? Hvis vi bare kunne tage Süle og spille med to Süle på CB, det ville være fint. Så det her det er altså det, vi får. Vi mangler en... Nej, vi har faktisk to CB's, et par bucks. Jeg tror, vi har lidt af det hele, men vi har selvfølgelig lige nogen, vi skal have åbnet først. Jeg tror, hvis jeg gør sådan her, så burde de ligge i Recent, og ellers så må jeg jo kigge filen igennem bagefter. Men vi har altså først tre touchspillere, som også skal på holdet. Efix, touch. Lad os håbe, vi kan få bare en af de store. Det vil være sindssygt. Så lad os starte her med at se, hvad vi kan få. Kom nu. Lad os se nogle gode flag, nogle gode spillere, noget godt. Hvad kan vi få? No Holland. What? 95? Okay. Erling Braut. Jeg er faktisk i tvivl om, vi har ham i forvejen, men så har vi da en mand, der godt kan score nogle kasser for os. Velkommen til Erling Braut Haaland. Ser ud til, at det bliver sådan en mix af Bundesliga og Premier League, hvilket jeg overhovedet ikke har noget imod. Næste spiller, topspiller på holdkortet, er Blahovic, eller hvad? Ja, får endnu en Blahovic, ham har jeg faktisk i forvejen, så det kan godt være, at jeg lige bliver nødt til at gå ind og lave en eller anden SBC nu. Fordi jeg gider ikke at bare smide sådan en Blahovic ud i... Ja.
ude i æsken, så det gør jeg lige. Og en anden SBC, bare lige til Road to Glory fansen, smider altså vores nye røde Ruben Dias væk, som ja, vi lige har fået player pick, men ellers så ja, røg der altså ikke noget specielt ud. Og den sidste spiller, vi kan få på holdkortet, det bliver en god en, håber jeg. Lad os se, hvad vi kan få. Frankrig, Cam, Fekir, okay. Nabil Fekir, så må vi se, om der bliver plads til ham på holdet. Jeg havde ikke rigtig andre spillere fra den spanske liga, Aubameyang, Oyarzabal, men ikke nogen forspillere. Så Fekir, han kommer nok ind fra bænken. Jeg tænker egentlig bare, at vi laver tre udskiftninger fra start af for at få det bedste hold. Men lad os lige gå ind og se, hvilket hold vi kan få. Okay venner, det ender faktisk med at blive et hold med 82 holderen. Jeg kunne godt give dem nogle position change for at få lidt mere i holderen, men det er ikke det, det handler om. Det handler om at have det sjovt. Det vi gør in-game, det er, at vi spiller 4-3-2 med Haaland på toppen. Leroy Sané, han bliver skiftet ud med Vlahovic. Så har vi Coman på venstrekanten, Fekir på højre, Goretzka, Bernardo som CDM. Så har vi Acuña på venstrebanken, Ricardo Pereira på højrebanken, Zinchenko i midterforsvaret og Busquets, som jeg også kommer til at skifte ud. Jeg ved ikke lige, hvem jeg kommer til at skifte ind i stedet for Busquets. Om det bliver Syle eller Simon Kjær. Jeg tænker, fordi vi er danskere, så bliver det Simon Kjær. Så det er simpelthen det hold, vi skal lige se, om vi kan spille et par kampe med. Enten to eller tre, det kommer an på, hvor lange kampene bliver, om folk de quitter og sådan noget. Men lad os komme ind og se, hvem vores første modstander bliver. Første modstander bliver et nærmest fuldt Team of Season hold. Det er nok det, vi må forvente at møde i alle kampene, men nu tager jeg lige igennem, hvad det var, vi gjorde. Vi skifter Sané ud med Vlahovic, så har vi simpelthen Vlahovic og Haaland op foran, det er meget spændende, og så skifter vi Busquets ud med Simon Kjær, og hvis vi så får brug for en indskiftning i anden halvleg, så har vi nok Aubameyang, tænker jeg. Så lad os se, om vi kan vinde nogle kampe. Haaland finder Leroy Sané med højre benet. Nej, inden han bliver skiftet ud. Jeg tror, han er 2-stjerner league put eller sådan noget, 3-stjerner måske, hvis han er heldig. Hvilken start, mand? Han er fri herinde, Bellardi. Der er ikke så meget at gøre, for det er stolpe ind. Flot mål, flot spark ind. Jeg var måske lige lidt uopmærksom på det frispark der. Det har man altså ikke lov til at være med sådan et hold her. Det må jeg bare sige. Vlahovic. Det ser ud til, at han kommer til en målchance. Højre benet. Bliver reddet. Hej, og så er der mål igen. Det værste er, at jeg kan se ham med jeres initialer. Det er Bus, og det må jeg sige, det forstår jeg godt. Selv mod sådan et hold her, som vi sidder og spiller med. Står man stadig med alle 11 spillere i bunkeren. Det er sådan lidt synd, men ja, det kan være, at det betyder meget for ham. Fekir, så er der altså muligheder. Nu har vi haft to muligheder fra lige præcis den her vinkel. Lad os se, Vlahovic kort hjørne, grøn timet, og så står der altså 2-2. Det var en god beslutning, at vi valgte lige at få de her tre timer om siden spillere, ellers så tror jeg, det havde været umuligt at vinde på det her tidspunkt af spillet. Lad os se, Vlahovic, han er igennem igen. Jeg troede, han ville rykke keeper, men ja. Haaland, skal han også prøve at score? Nej, kæmpe chance. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke har scoret flere mål. Haaland finder Vlaho, som også brænder igen. 2-2 ved pausen. Utrolig mange store chancer til mig. Kender måske ikke lige Haaland og Vlahovic godt nok til at kunne score med dem hver gang, men indtil videre ser det ud til, at vi godt kan vinde den her gang. Coman brænder også en stor chance. Altså et holdpres til, så man ser, om det ender med at være en god eller dårlig beslutning. Umiddelbart dårlig, men Pereira flot. Jeg gider ikke at sidde og spille lige så kedeligt som ham, så jeg må op i noget pres. Holdpresset virker den her gang. Haaland kommer ind foran her. Lad os se, Vlahovic, en lille roulette og kort hjørne. Og så står der endelig 3-2. Er det hat? Nej, Sané han scorede det første. Ellers så gode afslutningsjævner fra Vlahovic, vil jeg sige. Så er spørgsmålet lige nu, om han har tænkt sig at gå i noget pres. Det kunne være lidt sjovt at se i forhold til den måde han har spillet indtil videre. 22 minutter tilbage, stadig intet pres, ikke skyggen af pres fra Mr. Bus her. Nå, der er nu 12 minutter tilbage. Jeg tror ikke ham her, han ved, hvordan man sætter pres til, og det er jo faktisk også lidt synd for ham. Så nu vil jeg prøve at angribe lidt mere. Det ligner, han prøver at boot mit internet eller noget lignende. Nå, han quittede så. Så 3-2 sejre i første kamp. Lad os komme videre til nummer 2. Og kamp nummer 2 bliver mod Bojar Juniors med Cristi Vieira. Rigtig godt hold igen, men slet ikke i nærheden af ja, de bedste hold, man kan møde lige pt. Boys, det er lige før Sané, han fortjener at spille lidt mere i næste kamp. To kampe i træk, hvor han bare kommer til en kæmpe chance lige inden han bliver skiftet ud. Den her gang tror han ikke dog. Indlæg til Cristi. Høj, overlæggeren. Og rebounden, og så er der mål. Ja. Cristi. Play of the month. Svært at... Hvad laver Acuña? Svært at vinde hovedstødsduel over ham, må jeg indrømme. Nej. Det er det mest uheldige, jeg har set i dag, og han skyder bare. Hold nu op, vi er presset fra start af. 8 minutter spillet, og han har allerede haft 3 kæmpe chancer. Heldig, vi kun er bagud med 1-0.
Det er han. Haaland til Fekir, så går den ikke længere. Nej, den bliver reddet. Ej, hvor er det også en dårlig, svag afslutning, mand. Haaland, så skal den være der. 1-1. Finder en rigtig aflevering. Ser, hvilken spiller han styrer, og skyder den hen mod ham. Dejligt. Vlahovic var det godt lavet, og så vælger jeg at skyde i stedet. Jeg tror, der var mange frie spillere derinde. Det her, det er måske en god situation. Jeg ved ikke, det er selvfølgelig guld Bernardo Silva, men har han en finesse i sig, så må det gerne være nu. Og det har han, Bernardo Silva. En af verdens allerbedste midtbanespillere. Han kan altså også i FIFA, selv med sit guldkort. Ej, så scorer han på det lop der. Chido. Hvorfor møder vi også Chido to kampe i træk? Det var... Ej, hvor var det godt sparket ind, det der. Det er det der også, at Vlahovic blot et sekund efter direkte på kickoff gør Vlahovic det til 3-2. Koeman, kan han finesse? Det kan han! Kingsley Koeman 4-2 over et langt hjørne. Det vil altså sige, alle fire offensivspillere har scoret blandt... Nå nej, Bernardo Silva, han er ikke offensiv. Vi mangler Fekir. 4-2 ved pausen. Sindssyg kamp. Masser af chancer i begge ender. 9 skud til hver. 3,3 XG til hver. Jeg har været lige det skarpere, men ellers så... Kampen er faktisk fuldstændig lige. Vi har godt nok brændt mange store chancer begge to, så lad os håbe, vi kan blive ved med at være skarpest i anden halvleg. Haaland, jeg tror, han er med derinde, Blaho. Eller hvad? Han trykker, og vi rammer altså på... Jeg tror vi rammer både stolpen og overlæggeren der. Det tror jeg næsten aldrig, jeg har set i FIFA før. Nå, man lærer noget nyt hver dag. Og så er det Haaland, så skal den afgøres. Boom, der med hovedstødet. 5-2. 20 minutter igen. Jeg tror ikke på, at han kan nå tilbage her, men han gider altså heller ikke at rage quit, så vi spiller lige lidt videre. Og Vlahovic! Hold nu op. Ham dernede, Fantasar, han har lavet mange flotte redninger. Nå, Zinchenko boys. Zinchenko? Ja, det skulle ikke blive til en scoring for ham. Han har ellers spillet en fænomenal kamp. Og lige se, gutter. Boldbesiddelse vundet 10 gange for Zinchenko og 5 taklinger. Fuldstændig absurd flot kamp. Og med det, så tror jeg altså bare, vi stopper videoen her. Jeg fik spillet 2 næsten fulde kampe, og vi har optaget i cirka 45 minutter, så jeg tænker, der burde være nok til en lille lækker video til jer. Og hvis I godt kunne lide den her lille lækre video, jeg har lavet til jer, så husk selvfølgelig at smide et like, hvis I skulle have lyst til det. Vi er midt i juni, og ja, jeg laver stadig FIFA-content. Hvis der er noget, I godt kunne tænke at se, skriv det gerne ned i kommentarfeltet. Og så selvfølgelig, hvis der er nogle nye, dem er der ikke så mange her i juni, men så må I selvfølgelig rigtig gerne subscribe til kanalen. Og ellers, så ses vi altså bare i næste video.